Jeg tror på en måde, at det er nok også de ting, jeg gør. Jeg maler, jeg tegner, og så tilbage. Jeg har ikke behov for at skal ud og sige til folk, hvem jeg er. Jeg har bare mest fordybet mig i de ting, jeg laver. Så kan folk se, hvad det er, jeg går og laver. Og de malerier, jeg maler, og de ting, jeg har malet på væggen nogle steder. Og det tror jeg, det er mere beskrevet, hvem jeg er. Jeg har aldrig vidst, at jeg skulle være tatovør. Men anden dag, jeg var nede i lærer som tegner, der tegnede en tegning til en fyr. Lige nøjagtigt sammen, som det skulle være. Og min mester, han tatoverede. Og han kom og gav mig hånden lige den her, efter han blev lavet. Sagde, det der, det er fandme fedt. Tusind tak for en fed tegning. Og der sad jeg bare på hans arm. Der vidste jeg fra dag 1, den lige nøjagtigt tidspunkt, det er det, jeg skal være. Og det er lige sådan, der har jeg bare stræbt efter at få den der respond hele tiden, at det er fedt. Åh, det er fedt. Det er bedre end det, vi kom med. Og det er det, der gør det fedt, at jeg kommer på arbejde hver dag. I Thailand der har jeg ikke haft en pels i hånden. Jeg har kun haft blyant og sådan noget kuglepen og farver og sådan noget. Men da jeg kom til Danmark, så viste min oldemor mig. Prøv at se her, hvad hun laver. Jeg tror, det gav mig en eller anden ro, at man kommer til en nyt land og skal lære en ny sprog og nye venner. Og så har man den der sikkerhedsnet, hvor jeg kunne lukke mig ind på værelse og male. Og det er det, jeg skulle selv lære dansk. Og engelsk og alt det der, og det er jeg mega dårlig til. Altså det, så fandt jeg ud af, hvad jeg er god til. Så kunne jeg lukke mig ind og fordybe mig i det. Og så tror jeg faktisk altid brugt, at den der, det er min verden. Altså, når alting brænder på, så lukker jeg bare ind i min værelse og maler. Mange gange vide, at jeg har min farvesammensætning og min farve, sådan de passer rigtig godt sammen og sådan nogle ting. Jeg tænker slet ikke over, hvad jeg laver med farver. Jeg ved, jeg har de farver, der virkelig, så tager jeg bare det, jeg føler for, at det kommer til at være, og så den måde bliver det. Jeg tror også, at derfor, det er svært for mig også at fortælle, hvad jeg gør, fordi det gør jeg bare. Altså, det er ikke noget, jeg tænker over, at jeg vil gøre, jeg vil tage den farve, jeg vil male sådan her. Og det er også derfor, som en kunstner, det er, man skal lade sin følelse, sin lyst og følelse bare spille, fordi det, så gør man det, man uden at tænke over. Så der tror jeg, at det bliver kunst.